Danske Spil er officiel spillepartner for AGF. Sommerens nyindkøb Alexander Juhl Andersen har i de seneste uger været ukampdygtig, da en fiberskade i baglåret har drillet den stærke bak. Nu nærmer Alexander Juhl sig dog kraftigt den tilbagevenden. Jeg nærmer mig mit comeback, og det skulle gerne være næste kamp. Nu siger du næste kamp, men hvad er det, du ligesom mangler? Fordi jeg kunne se, du er med i de små spilleøvelser, og så når de skulle til at lave nogle hop og lidt spurt, så løb du for dig selv. Jamen, jeg mangler lige de sidste procenter. Altså, jeg kan godt sprinte, og jeg kan godt være med i princippet, men det er lidt drilske med sådan nogle fiberspringninger, og man skal helst ikke komme for tidlig i gang, og det er lidt det. Jeg har en fordel af, at vi ikke skal spille kamp nu her i næste weekend, så jeg tager den lidt med ro i gåsøjen, fordi jeg skal selvfølgelig også have lidt formbygget på. Og hvornår regner du så med, at du træner fuldt med de andre? Jamen, det gør jeg i hvert fald fra på mandag, men måske også allerede fra i morgen eller i overmorgen. Nu kan jeg se, nu har du fået is på. Hvorfor har du fået is på efter sådan en træning, når det nu er gået godt? Jamen, nu er jeg jo ikke fys eller noget, men det er bare en god gamle, at man lige skal få lidt is på, for at man kan få blodcirkulationen i gang, og sådan, så man kan restituere hurtigere. Så vi kan regne med, at mod Nordsjælland, der er du med igen? Helt klart.